griner hele dagen, men de vil ikke gå i clinch. Prøv at komme og se, hva'? En anden gang, kære ven. Jeg har ikke mere en tid, jeg skal snart gå. Det er min særlige fars fødselsdag i dag, og vi ærer ham med et lille glas. Kom og vær med.